Okay, hårdt for alt det, jeg har købt i lager 157 og H&M og Matas. Så jeg tror, vi starter med den mindste ting. 2 sekunder. Okay, den mindste ting, det er en ny Power Grip Primer fra Matas. Så det er den her. Okay, nu tager vi H&M. Så har jeg den her trøje med sådan nogle knapper her, som jeg nok har tænkt mig at have ud over en t-shirt i morgen i skolen. Ellers har jeg tænkt mig at tage den med i sommerhus. Fordi jeg skal nemlig i sommerhus på onsdag. Ja, på onsdag. Ja. Så det er overmorgen. Og jeg glæder mig virkelig meget. Nu tager vi fra lager 157. Der har jeg fået sådan en her til sommerhus, som jeg kan sove i. Ellers har jeg bare tænkt mig at sidde med den i sofaen, og når vi ser noget om aftenen. Jeg skal afsted med min onkel og tante og mine fætre. Og en af hans, og en af... Ja. Og så skal jeg afsted med min farmor, og så bare min familie, som der er 4 i, så vi skal cirka... Ja. Men det var den her. Det er sådan, der er sådan små citroner på. Okay, den næste ting for lager 157. Det er den her hoodie. Jeg kan lige prøve alle tingene på, så I kan se. Jeg er altså bare lige med den her top. Men altså, jeg vil gerne have den sådan helt hernede og sådan. Ja, det var den. Okay, nu har vi den her trøje, som er sådan... Ja. Og det her, det er så hættetrøjen. Jeg elsker at gå i hættetrøjer lige nu. Faktisk kun fordi det er tæt på at være jul. Altså nu kan vi prøve, ja, fordi det er tæt på at være jul. Okay, nu kan vi prøve min Grip Primer. Sådan bare lige på noget af mit ansigt. Der kom det. Så der er lidt bobler i. Okay, nu har vi tænkt os lidt tæt på. Ja. Lad os bare lige gøre det på min hånd. Okay, nu har jeg så prøvet den på min hånd, men altså, ja. Okay, men der kommer nok lidt flere videoer i dag, fordi jeg skal lave en tegning, men hej hej!